Hospitalets øverste samarbejdsudvalg, HMU, var 2. og 3. maj samlet i Lemvig til en drøftelse af, hvad der er kernen i god kommunikationskultur i hospitalsenheden Vest. Det, at man føler, at vi er, eller at medarbejder, den enkelte medarbejder, er godt orienteret, det er noget af det aller vigtigste. Jeg tænker også det, at vi lægger en dyd i at have den positive dialog i forhold til kommunikationen. Den kan være værdiskabende. Så det betyder rigtig meget, hvordan det er, vi i det hele taget kommunikerer på, hvordan det er, vi snakker med hinanden. Helt konkret drøftede HMU, hvordan den lange række af nye initiativer, der er sat i værk for at imødegå pres på senge og arbejdsmiljø, kan kommunikeres til den enkelte medarbejder. Et behov, som er aktualiseret ved, at Arbejdstilsynet har været på besøg. I medicinsk afdeling der har vi været så heldige, at hospitalsledelsen har bevilget os 8 ekstra senge i medicinsk sengeafsnit. Og dertil der har vi så også ansat plejepersonale. Desforuden så har vi her fra starten af 2013 oprettet en diagnostisk enhed, og vi har vores akutambulatorie. Det er alt sammen med til, at vi kan skabe et øget patientflow. Karen, hvordan har I arbejdet med handlingsplanerne, der er lavet på baggrund af besøget fra Arbejdstilsynet? I afdelingsledelsen der tænkte vi, nu skal vi til at i arbejdstøjet. Vi gik i gang og lavede en lille plan sammen med vores lokale samarbejdsudvalg, hvor vi simpelthen hurtigt besluttede, at vi ville nedsætte 4 små arbejdsgrupper. Der var en leder i hver gruppe, og der var arbejdsmiljørepræsentanten og en TR. Og de gik simpelthen hjem og gik i gang, lavede et udkast. Og så har vi så mødtes i den store gruppe alle sammen en par gange, også hvor Henning Vestergaard deltog. Men så har de arbejdet ind imellem, og det har været fantastisk spændende at se, hvordan de har gået op i det, hvor engageret de har været, den kreativitet, de har lagt for dagen. Undervejs så gik de ud på personalemøderne og spurgte det store personale, hvad siger I til det her? Har I nogle forslag? Er der noget, vi skal ændre på, og er der noget, vi mangler? Og der er så igen kom gode input, så vi synes faktisk, vi kom langt ud i personalegruppen også, for at få nogle gode forslag til, hvad vi skal lave i de her handleplaner. Jamen, vi får ikke flere penge i sundhedsvæsenet, og vi er jo nødt til at lave en nytænkning i forhold til de midler, vi har. Vi kan ikke tillade os at opretholde en tankegang, at vi stadigvæk har de samme ressourcer, og så må vi jo tænke anderledes. Og det er jo, der skal vi jo alle sammen til at tænke nyt, og vi skal jo som HMU her være med til at tage ansvaret for de ting, der sker, og sørge for, at både vi, men hele sygehus og alle personalegrupper får en vis ejerskab for de forandringer, der skal til at ske i vores sundhedsvæsen. Så hvad har I fået ud af dagen i dag? Ja, vel 2 ting. For det første sådan en meget bevidst gørelse af, hvor afsindigt vigtigt det er, at vi kommunikerer hurtigt og præcist, og også i nogle andre former end lange, kedelige referater. At vi prøver at være lidt, kan man sige, kunne klare os i konkurrencen om budskabet. Der er mange om budet der, så det er den ene ting. Og den anden, det er, at vi får snakket ind på hinanden, så vi er også enige om, hvad er det opgaven går ud på, hvad er det for nogle vilkår, vi har, sådan vi også tør kommunikere, hvad er det realistiske forventningsniveau, for det kan jo ikke hjælpe noget, vi har en organisation, som går og tror, at det her, det fikser vi lige ved, at der kommer nok en hel masse flere senge, eller personale, eller ressourcer, hvis realiteten det er, vi skal klare os inden for det, der nu engang er, og så skal vi få det bedste ud af det. Fordi det er helt forfærdeligt, hvis nogen har et forventningsniveau, som er et helt andet sted end virkeligheden. Og det er vi også enige om. Vi skal selvfølgelig kommunikere realistisk, så vi sætter de dagsorden, som vi nu engang er en del af.